prøv at gøre sådan her gang. Prøv at se ham, hvis du lige gør sådan her. Nu kan dine fingre hypnotisere. Hvis du prikker ham i panden, så går han i trance. Prøv at se. Ja. Yeah, man. Ja. Ved du hvad, det værste er faktisk, når man lige har fået sådan en finger der for første gang, ikke også? Så lige om der er sådan en magnet i fingerspidsen, men der også er en i sin egen pande. Så den bare lige så stille træk op imod. Ja, lige præcis. Kan det godt nok føle sig, at man har sagt en million gange. Læg lige det på tungespidsen. Men prøv at sige det højt, så det er bare fuldstændig væk. Hvad er det, du tror, du hedder, ven? Undskyld, hvad? Det er godt, at du tror, du hedder. Se, nogle mennesker, hvis de trykker dem i panden, så kommer de tilbage, så ved de præcis, hvad det er. Se, hvis du tror, du hedder. Emil. Ja. Hvis man trykker dig igen, så er det bare helt væk. Se, hvis du tror, du hedder. Det er syret, ikke? Ja. Hvad hedder du, ven? Hvad var du sagde, du hed, ven? Bente. Bente? Bente, ja. Jeg kommer lige herom bagved. Jeg skal bare lige høre dit navn en gang til. Det er bare... Ja, Bente. Ja. Så du hedder... Ja. Du hedder Bente? Ja, jeg hedder Bente. Okay. Jeg ved ikke, om man skal passe på her i 2022, ikke også? Jeg vil måske have tippet dig, han. Ja, mit navn er Bente. Ja, tak. Den her film. Sorry. Men kender du en, der hedder Bente, eller hvad? Nej. Tydeligvis. Men er du en? Nej, jeg er Bente. Du er Bente? Okay. Identificerer du dig som mand eller kvinde? Bente! Ja, og den peger ikke engang på dig endnu. Har du nogensinde set sådan nogle her før? Ja. Det er sådan nogle 3D-briller, ikke også? Så nu er alting i 3D. Ja. Ja. Men jeg har en hemmelighed. Hvis man tænder dem, ikke også? Så lige ved tryk på sådan, så kan man bare se direkte igennem tøjet på den modsatte køn, når man trykker lige der. Ej. Nej. Vil du gerne? Skal vi sende dem videre, så... Der sidder en ved siden af dig, der ligner en, der er virkelig bare klar. Ja, jeg skal bare tage den. Ja, det er også i hånden. Hvad med dig? Du ligner en, der ligner noget for dig, så er det så det om, hvad køn det er. Men tryk det. Sebastian er rimelig lækker. Han er rimelig lækker, ja. Og hvad, du har de der knapper? Der er nogle mennesker, de har sådan en knap her på skulderen, ikke også? Hvis man trykker på den, så kilder det bare 700 ned i maven. Det der, hvor det bare vælter ud med latter, men det er sådan en høj, høj teenage tøse latter, når man trykker lige der. Åh, du har sådan en anden mand. Ej, det er sjovt. Det er sådan, når man trykker, sådan en dyb, dyb mand og latter, når man trykker lige der. Okay, det er sjovt. Sov. Der er en hele vejen ned. Man bare kan slappe fuldstændig af. Lige præcis, bare gå 10 gange dybere. Ja, hej og velkommen til det her nye gameshow. Det hedder Statue. Det skal vi i gang med lige om lidt. Men det, der er lidt specielt med den, det er, at vi har selvfølgelig nogle individuelle præmier. Og det skal vi selvfølgelig lige hilse på vores deltagere og høre, hvad præmien er, hvis det er dem, der vinder i dag. Se, nu er det jo lige pludselig, der er godt frit valg på alle hylder her. Så hvis det er dig, der skal vinde i dag, hvad er det så, præmien er? En monster. Et monster? Ja! Et bestemt monster? Nej, altså et monster. Ja! Nå, en gildrik monster. Okay, jeg tror du er sådan en, der bor og skal bo under en seng eller sådan noget. Ja, nej, men monster, en gildrik. Ja, fedt, fedt. Hvis det er dig, der vinder, så... Penge. Penge? Hvor mange penge? Nok. Nok? Ja, sådan uendeligt kort der. Hvad med dig, hvis det er dig, der vinder? En Tesla. En Tesla, ja. Hvad farve? Rød. Rød, ja, ja. Og hvis det er dig, der vinder, så er det præmien i dag? Jorden. Jorden. Så
skal du sidde derinde og styre det hele. Ja, det bliver godt. Og hvis det er dig, der vinder vand, så er der præmien. En kartoffel. En kartoffel, ja. Kogt eller rå? Bare rå. Bare rå, sådan. Det bliver fandme godt, det her. Og hvis det er dig, der vinder? En badebold. En badebold, ja. Specielt farver, eller? Gul og rød. Gul og rød badebold, sådan. Og hvis det er dig, der vinder? En pizza. En pizza, sådan. 1, 2, 3, statue! 1, 2, 3, statue! 1, 2, 3, statue! Jeg bliver simpelthen nødt til at spørge den der. Hvis nu den der statue den havde et navn, hvad ville den så hedde? Frida. Frida! Okay. Jeg spiller højre stol, så går bare i den dybeste trance nogensinde. Bare siger, når man lige sætter sig ned. Hvad er der med dig? Jamen, det er bare min trøje. Hvad er der med din trøje? Den siger bare nogle fine ting til mig lige nu. Det er dejligt. Det var mærkeligt noget, hva'? Men ja. Ja. Sådan her. Hvad laver du? Min sko ringede. Undskyld, hvad? Min sko ringede. Okay. Var det nødvendigt, eller hvad? Det lyder sådan. Okay. Jamen det. Vi ser. Nå, men i hvert fald, det hun har glædet sig allermest til af alle tingene, det var faktisk at komme ud og se, hvor mælken den kom fra. Hun har glædet sig helt vildt til at se en ko. Og lige på ramt går de i tanke. Er klar? 3, 2, 1. Ja. Kan man lige få sådan godt gang i kroppen, ikke også lige få alle lemmerne med? Lige præcis. Lige præcis her, det bliver kæmpestort. Hold kæft, hvor er I gode, mand. Hold nu kæft.